Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah. Amina er muslim. Hun valgte for 10 år siden at konvertere til sunni-islam, men er i dag praktiserende shia-muslim. Hun bor i Odense med sin irakiske mand og har 3 børn fra et tidligere ægteskab med en dansker. Efter at være blevet hjemmegående på grund af en arbejdsskade, hun fik, da hun arbejdede som kok, er hendes religion blevet hendes fuldtidsjob. I den forbindelse er hun meget aktiv på internettet som moderator, debattør og rådgiver. Hun har inviteret os til at få et lille indblik i hendes liv med islam. Og hvis jeg ikke var muslim, så havde jeg ikke noget liv. Altså, så ville jeg ikke eksistere i dag. Islam er, det er mit liv. Det er mit et og alt, og det er det allervigtigste i mit liv. Min kærlighed til Allah, den kan ikke beskrives. Og det vil den aldrig nogensinde kunne. Spil, når kvinder konverterer, det er jo, kan man sige, kærlighed og også en enorm form for emotionalitet på forskellige måder. Altså både på det åndelige plan, kan man sige, en kærlighed til Gud, men selvfølgelig er der jo ofte også en kærlighed til en mand involveret i alt det her. Og omvendelse er jo, det der ofte fører til omvendelse, er jo forelskelse på den ene eller den anden måde, men så forelskelse i religionen, eller om det er forelskelse i manden. Og derfor er det svært at sige lige præcis, altså, hvilke motiver folk har til at konvertere. En tid før jeg blev muslim, der var mit liv fuldstændig anderledes. Jeg er opvokset i en kristen-katolsk familie, og har faktisk levet min barndom og det meste af min ungdom i den katolske tro, og med en lille smule af den kristne skole imellem. Min far er kristen, min mor er katolik, men altså, min familie var ikke sådan voldsomt troende i den forstand, at man overrendte kirken eller noget, men det var noget, der var præget i min hverdag. Min mor havde nogle helt bestemte retningslinjer for, så vi måtte og hvad vi ikke måtte. Og vores opdragelse var sådan set også meget baseret på den katolske opdragelse. Som egentlig i bund og grund ligger meget tæt på islam. Med hvad drenge må og hvad piger ikke må. Og, altså var helt bestemte retningslinjer. Sådan noget som at gå i byen. Det var fuldstændig forbudt for mig. Altså, det kunne mine forældre slet ikke tillade. Hvor min bror han bare kunne gøre, som han havde lyst til, næsten mere eller mindre. Ikke? Og så senere i min ungdom, jamen, så levede jeg nok bare som en ganske almindelig dansker. Jeg havde mine venner, og jeg gik i byen og hyggede mig og morede mig. Ja, skar ud til højre venstre, som de fleste mennesker gør, når man lever i det danske samfund. Så der er en væsentlig stor forskel på det liv, jeg har nu, og så det liv, jeg havde før.
når konvertitter skal fortælle om deres liv, så må man også tænke på, hvad det er for en størrelse, den livsfortælling er i det hele taget. Det er sådan også en måde at skabe en forståelse af sig selv og sit liv på, det at fortælle i det hele taget. Det er sådan en resoneringsproces, hvor man forstår sit liv, deres nye liv, i lyset af en bredere kontekst. Og det jeg hører ved mange af de her livsfortællinger blandt danskere, der er muslimer, er også sådan en eller anden form for kontinuitet til det liv, som man havde før man blev muslim. Jeg havde så en periode i mit liv, hvor jeg bare blev så gift, og havde et ægteskab, som ikke kørte så godt. Og det gjorde så, at perioden efter min skilsmisse, der bevægede jeg mig faktisk væk fra islam. Og var faktisk væk i et par år. Så begyndte jeg sådan ligesom at... Efter de her to år begyndte jeg sådan ligesom, at det der egentlig foregik omkring mig selv, og det, at jeg var begyndt at komme lidt for langt væk fra islam, det var forkert. Men det, der egentlig var den reelle årsag til, at jeg kom tilbage til islam, det var simpelthen, at jeg havde sådan en helt speciel oplevelse. Jeg havde i lang tid gået og været sådan, følt mig sådan mærkelig på en eller anden måde, altså faktisk en uforklarlig fornemmelse. Så havde jeg så en dag, hvor jeg sagde, som jeg skulle så i bad, ikke, som et hvert menneske går i bad, ikke, også, og så tænkte jeg, okay, du tager også et bad, ikke, også, og det gjorde jeg klar til, og jeg kom også ud på badeværelset og kom også under bruseren og står derude i under bruseren og lader vandet løbe ned i de første 5 minutter, og ja, og så med et så bliver alt sort, fuldstændig sort, ligesom at man skulle tro, at lyset beslukker omkring en. Og så løb det bare koldt ned i ryggen på mig. Jeg mærkede den her kugle, der løber fra hovedbunden af og hele vejen ned over kroppen. Og inden jeg når, ser jeg mig om, jamen, så er lyset der igen og skinnende. Og jeg har den fornemmelse, jeg har i min krop, den er fuldstændig altså ubeskrivelig. Hvor ligesom man siger, at man har måske været igennem en eller anden god oplevelse, man har oplevet noget rigtig godt, hvor at man føler, at ens krop, den smiler på en eller anden helt bestemt måde. Sådan havde jeg det med min krop, og det var helt underligt. Og da jeg så kommer ud fra bruseren af og får tørret mig og sådan noget der, så den eneste, jeg har kun én tanke inde i min hjerne, altså der er kun én tanke i hovedet på mig, som bliver ved med at kredse og kredse og kredse, det er, jamen, det er nu, du skal afsige din sjæl her. Det er nu, det skal bare ske. Og da jeg så konverterede anden gang, jamen, der tog jeg simpelthen hijab på med det samme. Altså, det var alt eller intet. Når folk fortæller om, hvad det er, der har fået dem til at konvertere, og det skal vi tænke på, det er ofte en meget lang proces, eller en proces, der finder sted over for i løbet af et par år. Det er jo også en svær proces, fordi det at blive muslim, det er jo ikke noget, der altså, andre folk som jubler over, man er blevet. Det er også med i det. Og ofte, når folk fortæller om deres omvendelse, så har de her, kan de berette om sådan nogle lignende hændelser eller oplevelser af mere eller mindre mystisk karakter eller drømme, hvor det ligesom er blevet varslet for dem, men nu skulle de altså konvertere. Og så kan man sige, at en del af processen, som har gjort, at de har følt sig på en eller anden måde tilskyndet til at tage beslutningen nu, og så også, som Amina gør her, at tage den fuldt og helt ved simpelthen at tage hijaben på. Så altså, de der oplevelser, specielle
mystiske oplevelser eller oplevelser af drømme, hvor man får at vide, at nu skal man altså konvertere nu eller aldrig. Altså de hører også med i konvertitters resonering over deres egen konversion. Da jeg kom til Shia Islam og blev Shia muslim, jamen der var alting jo meget mere forandret. Jeg har simpelthen den sødeste og rareste familie på min mands side, som så også er min familie, og som simpelthen hjælper mig rigtig meget og guider mig og vejleder mig, hvis der er noget, jeg ikke ved, eller hvis der er noget, jeg har brug for at få hjælp til. Lige så vel som, at jeg i kraft af det arbejde, jeg foretager mig hver dag på internettet med min egen side og mine grupper og mit forum og så videre, jamen, så er det klart, at jeg suger jo også til mig. Nogen vil spørge, jamen, bliver du aldrig træt af at bruge så meget tid på det? Og så siger jeg nej, fordi det giver mig så meget. Altså, det er ubeskriveligt, hvad jeg får tilbage i forhold til følelser. Så får man rigtig meget. I forhold til lærdom, så får man mere, end man kunne ønske sig. Og du møder rigtig mange mennesker. Altså jeg vil sige, det undrer mig faktisk, ja, undskyld lidt, at hun er så positiv over for sin svigerfamilie, fordi ofte så har konvertitter ikke specielt stærke sociale relationer, og det handler blandt andet også om, at den form for islam, som de søger, er jo sjældent en kulturel form for islam, og de vil jo ofte finde, at for eksempel deres svigerfamilie har en alt for har en form for islam, som er alt for farvet af de traditioner, de kommer fra, hvor det så end er, hvilke lande de kommer fra. Konvertitter søger ofte sådan en ren akulturel form for islam. Helt sikkert har jeg haft nogle perioder med mine børn, hvor at de overhovedet slet ikke har forstået min indstilling. Og jeg har også haft nogle diskussioner. Altså jeg vil sige, at min ældste søn respekterer fuldstændig mit valg. Min datter og mig, vi har haft nogle kanter med hinanden, hvor at der ligesom, det skulle slibes, ikke også? Og hvor vi så er nået frem til den her konklusion, at vi taler ikke religion, når vi er sammen. Fordi så undgår vi simpelthen nogle diskussioner, som vi gør os begge to meget gale på hinanden. Men vi har haft nogle diskussioner, fordi at min indstilling til mange ting er selvfølgelig anderledes i forhold til, hvad hendes forestillinger er omkring det at leve i sit liv. Og det være sig, det at leve sammen med en, man ikke er gift med, der er vi forskellige, hvor hun siger, jamen, det er hun jo vant til, fordi sådan er det ude i det danske samfund, og sådan gør man som en dansker, hvor jeg siger, jamen nej, det kan jeg ikke tolerere. Og der har vi gået lidt på kanten hinanden, lige så vel som det der med, at jeg så bærer min hijab. Hvor hun siger, du kan da sagtens være muslim, og så du behøver ikke at bære din hijab. Der er der mange, der ikke bærer deres hijab. Hvor jeg så siger, jamen nej, fordi hvis du kender din religion, så ved du også, hvad Allah har skrevet til dig i Koranen. Det der med familien i det hele taget betyder rigtig meget for konvertitter, også når de taler om konversionen. Det der som regel er talt om, de taler om næst efter de har berettet om, hvad det er, der fører dem til at konvertere, det er så bekymringen for familien og familiens reaktion på det her. Og det er jo lidt interessant. Altså,
det kan være sådan, hvordan skal man fortælle familien om det her? Der er nogen, der vælger simpelthen at lade familien opdage det langsomt, vælger at fortige, at de er blevet konverteret, og så lader familien opdage det ved, at de for eksempel ikke spiser svinekød mere, eller overhovedet ikke spiser kød. Eller der er andre, der vælger at sende deres familie et brev, hvor de meddeler, at nu er de altså blevet muslimer. Altså det er så tabubelagt det her med at fortælle ens familie, at man er konverteret til islam. Og det fører også meget ofte til konflikter i familien, at familien reagerer på det, men oftest bliver det også accepteret. Altså der hvor at det går galt, eller ikke galt, men der hvor familien nok reagerer stærkest, det er der hvor at den konverterede tager rigtig mange muslimske symboler til sig, hvis man ifører sig hele den muslimske klædedragt og bevæger sig ud på gaden på den måde, altså så bliver det virkelig betragtet som altså kan man ikke genkende sine børn mere. Når vi så taler om forskelle, så mærker jeg selvfølgelig også det på mine børn, at de ved jo, nu har de lært det. Førhen var det svært for dem at acceptere, at når de kom i mit hjem, så var der nogle regler, og de regler skulle følges. Og hvis man ikke kunne acceptere det, så kunne man ikke komme i mit hjem. Og det havde de meget svært ved. Det gjorde så også, at jeg havde en periode, hvor at min datter, hun kom ikke hos mig, fordi at det er så besværligt at komme hjem til mor, ikke, fordi du må ikke gøre sådan, og du må ikke, din påklædning må ikke være sådan, og du må ikke sige, du må ikke tale et dårligt sprog, og sådan var der nogle forskellige ting, ikke, også, og det gjorde så, at hun også holdt sig lidt væk i en periode, ikke, også, men hvor hun så senere hen, ligesom har, hvor vi har fået talt nogle ting igennem, og jeg har forklaret hende, at det har noget med en respekt at gøre over for hinanden, man er nødt til at respektere de forskelle, der er. Og det har hun så også efterhånden fået lært at forstå og sådan, ikke, også så i kraft af, at vi så ligesom har lavet at gå lidt på kompromis med hinanden og sagt, jamen okay, vi er nødt til at respektere, at vi har nogle forskelle, og når jeg så kommer hos min mor, jamen men så ved jeg, at når jeg kommer til hendes dør, så er tingene anderledes, og det skal jeg så forholde mig til og respektere. Så i dag, der går det faktisk meget godt. Jamen, så er det jo så det der med omgivelsernes reaktioner, fordi det er jo noget helt andet, hvordan man så bliver mødt på gaden, altså hvor netop sådan noget som at blive kaldt for landsforræder, eller blive overfaldet, for at vide, at nu skal man skride hjem. Altså det er jo også noget, man hele tiden hører fra konvertitter, at de oplever. Og det er jo på den måde bliver de jo i høj grad udsat for en stempling af omgivelser. En stempling, som altså giver sig udslag i, at de simpelthen bliver ekskluderet på den ene eller den anden måde. At de bliver ekskluderet som for forskellige til overhovedet at blive opfattet som danske. Og den form for eksklusion går jo også over i det individuelle selvbillede, at man simpelthen laver en form for selveksklusion, kan man tale om, at man simpelthen ikke betragter sig selv som en del af det danske samfund med. Også fordi, at hvis man hele tiden bliver konfronteret med meget negative billeder af, hvem det er, man er blevet muslim, altså så at det kan man jo ikke leve med. Altså, og det er jo der, hvor man er nødt til at lukke af for den slags ting, med for eksempel ikke at følge med i medierne, vil ikke kun orke at følge med i medierne og mediernes behandling af islam og muslimer, som jo generelt altså er negativt fokuseret, kan man sige. Jeg kan ikke sige, at alle danskere er ens, fordi det er de ikke.
Men jeg kan sige, at jeg har mødt mange positive mennesker, som har respekteret mit valg. Men jeg har til gengæld også mødt rigtig mange, som har kaldt mig forræder, har råbt efter mig på gaden, har forsøgt at hive min hijab af, har bedt mig om at skrubbe hjem, hvor jeg kom fra, og har målt mig fra top til tå, simpelthen. Altså, og det værer sig den ganske almindelige dansker ude på gaden, som værer sig sagsbehandleren ved kommunen, eller chaufføren i bussen, som har nægtet at tage mig med, eller ja. Og sådan kan man sådan set fortsætte. Og jeg vil sige, at der er mange ting, som har forandret sig også i, for eksempel det med at se dansk fjernsyn. Det gør jeg faktisk aldrig. Skal jeg vide, hvad der foregår her, så ser jeg nyhederne, som jeg egentlig heller ikke stoler på. Jeg kan godt gå lidt på tekst-tv en gang imellem og læse lidt om, skal lige følge lidt med i, hvad er det egentlig, der foregår, hvad er det nu, de siger og sådan noget. Men direkte til dansk fjernsyn, det holder jeg mig langt væk fra. Og det har ikke noget at gøre med, at jeg ikke vil have danskheden inde på mig, eller at jeg ikke vil have det danske sprog tæt på mig. Det har simpelthen noget at gøre med, at for hver gang jeg åbner det danske fjernsyn i dag, eller de danske medier, så hører jeg kun negativt om islam. Jeg ser kun programmer og dokumentarer i fjernsynet, som negativt omtaler min religion. Og det har jeg ikke lyst til at putte ind i mig selv. Jeg har ikke lyst til at tage det tæt på mig selv. Fordi det skal ikke have en påvirkning på mit liv. Omgivelsernes billede af det der med, at når man konverterer til islam, så er man ikke dansk mere. Altså så er man simpelthen gået ud af kategorien dansk og ind i kategorien en fremmed. Og det er jo blandt andet fordi, at vi her i Danmark har en tendens til at tænke i polarisering, når vi tænker på dansk over for muslimsk identitet, hvor det er muslim, det er jo synonym med at være en indvandrer. Så den automatik, den bliver jo sat i gang, når folk de konverterer til islam, så har man svært ved at se dem som danske længere. Altså er det blevet noget væsensforskelligt, noget anderledes, noget helt andet. Helt sikkert er det i hvert fald, at de ikke er blevet indvandrere. På den måde er de ikke blevet den anden, altså en indvandrer, men at de er blevet noget andet, det er altså helt sikkert. Men det bliver jo så hele tiden, kan man sige, at mennesker er jo, og identitet i det hele taget er jo karakteriseret ved forandring. Så på den måde adskiller danskere, der konverterer sig ikke fra alle mulige andre danskere, der tager alle mulige andre valg. Man kan så bare sige, at de valg, de tager, altså har nogle enorme konsekvenser, fordi det er nogle valg, som bliver debatteret så meget af deres omgivelser. I forsommeren 2007 rejste Amina til Iran. Hun havde igennem sit arbejde på internettet modtaget flere invitationer om at komme og bo i landet og gå på koranskole. Efter svære overvejelser valgte hun at takke nej, blandt andet fordi det ville kræve, at hun blev skilt fra sin mand i Danmark. Amina siger, at hun efterlod halvdelen af sin sjæl i Iran. Når vi snakker om kvinder i Vesten, i forhold til kvinder i islam, jamen, så ser du jo, de kalder sig frigjorte. Men rent faktisk, så er det jo dem, der lever i fangenskab. Hvor jeg ser mig som en fri person. For jeg skal jo ikke gå ud og putte makeup i mit ansigt. Eller lige krølle mit hår, fordi nu sidder det ikke lige korrekt. Eller have et par stramme bukser på, eller en bluse, der viser lidt og er lidt åben. Fordi jeg skal ikke gøre mig til overfor nogen. Og jeg skal ikke have et image, så folk de kan lide mig.
Fordi jeg er den type, jeg er, og jeg er den person, jeg er, og jeg er det menneske, jeg er i mit hjerte. Og i den måde, jeg gør tingene på, og i den måde, jeg tænker på. Jeg har også mine rettigheder som kvinde i islam. Jeg har endda nok bedre rettigheder end en kvinde, som ikke er muslim. Jeg er en menneske, altså jeg er et menneskeligt væsen, lige så vel som du er et menneskeligt væsen, lige så vel som folk ude på gaden er mennesker. Og jeg har følelser, lige så vel som andre mennesker har følelser. Den eneste forskel, der er på mig og på en dansk person, eller på en ikke-muslim, er jo selvfølgelig vores religion. At kvinderne har fundet deres ægte frigørelse i islam, altså det bliver jo ofte det udsagn brugt af konvertit kvinder, som sådan lidt snært af provokation, kan man sige, fordi og det er jo fordi, at de godt ved, det er igen det der med, hvad omgivelsernes billede er af en, når man især som dansk kvinde konverterer til islam, hvad man så er blevet for en. Altså fordi de fleste forestillinger går jo på hvem det er, der konverterer, går jo på, at det er de her lyshårede, meget lovhårede danske kvinder, som falder fra en eller anden eksotisk araber, bliver gift med ham, bliver tvangskonverteret og undertrykt i det hele taget. Og ja, derfor er muslimer, og det er jo, og det ved konvertitter jo godt, at omgivelserne har det billede af dem, så faktisk, altså når man allerførste gang taler med konvertitter, kvindelige konvertitter, så er det jo et billede, de ønsker at gøre op med. Jamen, jeg kan jo ikke se ud i fremtiden. Så hvordan mit liv det bliver om 5 år, om 10 år, det ved jeg ikke. Altså, jeg lever hver dag med en glæde. Og jeg siger, jamen, hvis jeg står op, og min dag den bare er god, jamen, så er jeg dybt taknemmelig, fordi Allah han har skænket mig den pragtfuldste dag i mit liv. Står jeg op dagen efter, og den er møgsur, og alting bare kører skævt, jamen, så er jeg taknemmelig alligevel, fordi jeg lever, og jeg lever, fordi Allah har givet mig livet. Hvad jeg gør om 5 år, det ved jeg ikke. Jamen, der er jeg stadigvæk muslim, og der er jeg stadigvæk lykkelig. Og det vil jeg altid være, så lang tid jeg har min religion, og så lang tid, at jeg har min kærlighed fra Allah. Og det ved jeg, det har jeg resten af mit liv. Og det har jeg altid. Men så er der jo ikke noget ret om, så er jeg bare lykkelig. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salam.